Gorms, det er navnet på den nye gourmet-pizza-restaurant i Hestedamsgade Horsens. TV Horsens besøgte stedet for at tale med iværksætter og medindehaver Gorm Wisway samt restaurantchef Signe Christiansen. Vi spurgte blandt andet til, hvordan de er kommet fra start. Ja, det synes jeg faktisk, Signe skal svare på, for det er hende, der har været i kampzonen ja. Her lige siden. Jeg må sige, at det er gået rigtig godt. De har taget godt imod os her i Horsens, og vi er rigtig glade for at være her, har haft rigtig mange gæster og forrygende travlt. Hvad gør man, når man starter en restaurant op i en ny by? Undersøger man, om der er et marked, eller tager man bare chancen? Altså, jeg kan love dig for, at det er angstprovokerende altid åbne restauranter. Når man så åbner store restauranter, så er det endnu mere angstprovokerende, fordi det er jo stole og bruger, altså inventar, det er jo bare omkostninger, der bare skyder afsted. Men vi har jo haft en nål i Horsens i rigtig, rigtig lang tid, altså et par år faktisk. Fordi vi netop mener, at det er en by, der virkelig har meget potentiale, og en by, der er i fremdrift på rigtig mange måder. Så på den måde tror jeg, altså er vi helt sikre på, at det her bliver en kanonby for os at åbne i. Nogle gange så rammer virkeligheden jo på en anden måde, men indtil videre ser det jo rigtig fornuftigt ud. Og så er det jo statistisk set den by, der spiser flest pizza i hele Danmark per indbygger. Så det kan ikke gå helt galt på den måde. Noget af det, som man kan opleve på Gorms restauranter, er deres lokale pizzaer. I Horsens er de inspireret af fængslet. Jamen, hver gang vi åbner en Gorm, så gør vi noget lokalt. Fordi nu er det jo efterhånden en kæde, og det bliver vi jo nødt til at være ærlige at sige. Vi har jo 13. restaurant. Den 13. restaurant, det her. Og vi åbner nummer 14 lige om lidt i Roskilde, ikke? Altså, der er virkelig knald på. Men derfor vil jeg stadigvæk, som jeg kommer fra Bornholm, så det der med det lokale er enormt vigtigt for mig. At man respekterer, at der er en by og et sammenhold og en kultur i hver enkelt dansk by, som er forskellig fra København, Horsens, Aalborg, Viborg osv. Så det er mega vigtigt, at vi går ned i en eller anden lokal historie eller en lokal producent eller et eller andet og arbejder med det. Og så det var meget naturligt at tage fængslet, som har været den her institution, der har været sådan byen sådan lidt dårlig samvittighed, eller man har ikke været sådan så stolt af det, og så har man faktisk ændret det til noget, som er blevet en kæmpe succeshistorie. Så den synes jeg, den energi, der lå omkring den historie, var genial at tage fat i. Men når det så er sagt, så Signe og jeg jo lige snakket om, at vi faktisk har lidt problemer med den pizza, som vi skal faktisk til at arbejde med den. For sådan er det, når man laver nye ting, som er rigtig skøre, og det er den her pizza. Ja. Så vores gæster er ikke helt 100% tilfredse, og det vil sige, at den er jo ikke mere fast den idé, end at når man laver noget så nyt og så anderledes, så siger Signe jo til mig i Gorm, det synes jeg skal ikke fungere rigtigt. Og så Signe har fået lov til at lave nogle ændringer nu de næste par dage, for at se, hvordan om vi kan løfte den oplevelse og den idé, jeg havde med den, at den kommer mere ud simpelthen. Det handler jo også om, at den her pizza er et tilløbsstykke for alle i Horsens. Altså, de har ret store forventninger til den, i og med, at den er lavet specielt til Horsens. Så det er også en, vi får rigtig meget feedback på. Så derfor begynder vi at arbejde i processen. Ja, men det er super fint. Men nu har vi ikke været så gang så lang tid, men, men det er jo vigtigt, at når man gør noget så nyt, som ikke er andre steder, så skal vi virkelig arbejde den ind og sørge for, at det bliver en pissefed oplevelse. Ikke? Så den er faktisk ikke færdig endnu, sjovt nok. Det er en proces. Det er en proces, ja. I forbindelse med åbningen har man ansat en masse nye medarbejdere. Det fortæller Signe Christiansen her lidt om. Vi har ansat et helt hold fra Horsens af. Det er faktisk kun mig, der har arbejdet i Gorms før. Og så har jeg ansat 30 unge mennesker fra lokalområdet, som vi inviterede til åben hus, hvor vi åbnede dørene på vores byggeplads for et par måneder siden og sagde, kom indenfor. Det her, det bliver vores Gorms restaurant. Godt nok, så er der ikke stole og bord endnu, men det er her, vi kommer til at være. Og så kom der 70 unge mennesker ind ad døren, som faktisk alle sammen kom med hver deres kvaliteter, så vi var nødt til at sidde og vælge, hvilken 30 det var, vi synes, vi skulle have med. Så vi havde rigtig stor opbakning for de unge mennesker i byen. Jeg synes, det er en fed proces. Det er noget nyt, vi begynder at gøre, det her med et åbent hus, når vi åbner noget, hvor vi inviterer folk ind. Og det gør også, at man inviterer også bare folk, der kommer og kigger ind i ruderne ind og har en snak. Og det kan jeg vildt godt lide, at vi gør det faktisk, i stedet for at lave den der klassiske send et CV, du får svar, om du kommer på samtale. Den der lidt langsom, rigide proces. Ja. Her kommer folk ind og bare kan snakke og være sig selv, og det bliver lidt mere loose, når der går tre håndværkere og bruger lidt, og det larmer, og der er støv overalt. Og så er det ikke, sådan, det er ikke så poleret og fint, man kommer ikke sådan til højbords med de høje herrer eller piger. Og vi sidder rundt omkring i lokalet. Ja, og det bliver sådan lidt, her er der en skammel eller en gammel ølkasse. Jeg har lige været siddet med, for jeg var ikke med her desværre, men jeg sad med, jeg har lige siddet med i Roskilde, som er den nye, der kommer, og har overhørt nogle af de her snakke, og de er bare... Det er bare så dejligt frit at høre på, så det har virkelig været en god proces. Det er en god idé, og det er første gang, vi gjorde det i Horsens. Og det er simpelthen, det tager vi altså videre, for det har virkelig vist sig at være en rigtig god måde for de at snakke i gang på. Og det siger også de tilbagemeldinger, jeg har fået for dem, jeg har ansat, at det simpelthen var en rigtig god oplevelse. Og for mange af dem er det jo deres første job, de kommer ud og skal have.
Hvor det der med at skal til deres første samtale også er noget, som kan virke voldsomt. Ja, det kan være angstprovokerende, ikke? Ja. Så. Hvad er den reelle grund til, at Gorm kastede sig ud i gourmet-pizza-eventyret? Jamen, nu går vi jo langt tilbage i historien. Men jeg er ikke uddannet kok, faktisk. Jeg er jo autodidakt. Jeg har lært alt af træning. Jeg har ikke været på skole. Jeg har en bachelor i filosofi og økonomi fra Københavns Business School. Way, way back. Det er mange år siden. Men jeg er opvokset i køkken. Min far var kok. Så han blev uddannet i Berlin i 60'erne. Så han var altså ordnung muss sein, og det var det gamle håndværk. Altså det var virkelig det gamle grundkøkken. Så da mange oplevede, at måske 80-90'erne, hvor at mange restauranter gik til at købe meget der halvfabrikater, halvfærdig mad, der var han jo en af dem, der virkelig holdt fanen højt på, at det var altså hjemmelavet og forbundet, og det var jo levende og friske ting, vi fik ind. Og jeg tror, at den tilgang, det minde fra min barndom, det har jeg altid taget med. Så det med, at da jeg skulle starte med at lave pizzaer i min mors café på Bornholm, som studiejob faktisk, jamen så var muligheden, at skal jeg tage hele paletten fra Tulip med presset strimmelskinke, der kun er 50% kød i, og pepperoni, som jo ikke findes. Altså et pepperoni er jo ikke en italiensk pølse. Det er jo bare noget, man finder på i USA, putter alle mulige mærkelige ting sammen, farve det rødt, og så kalde det pepperoni. Det lyder jo italiensk, men det er det ikke. Altså hele den der palet var sådan, ej, ved du hvad, jeg vil hellere tilbage til noget råvarer. Jeg vil hellere købe en hel parmaskinke i Italien, selv skære den. Jeg vil hellere lave en tomatsauce fra bunden af. Og det var sådan, hele min tilgang var, at jeg var en kok, der lavede pizza. Jeg var ikke en pizzaiolo, som det hedder så fint i Italien. Så jeg tror egentlig, det er grundtanken, det der med, at nu kalder vi det gourmetpizza, så folk har en højere forventning til det, vi laver, end det andre laver. Men jeg synes jo egentlig, det skulle hedde sådan gastronomiske, eller altså, det skulle egentlig hedde, det ville være mere præcis at kalde det noget længere, fordi at gourmet, det bliver sådan lidt stridt med lillefingeren, og det er pizza jo aldrig. Pizza er jo altid sådan noget dele, hygge, nykke mad, ikke? Så det må aldrig blive sådan for prætentiøst, men det er den korteste måde ligesom at få sætte en tanke i gæstens hoved på, hvad det er, de kommer ind på. Det er jo gourmetpizzaen. Og det illustrerer egentlig bare, at vi bruger rigtig meget tid, og vi arbejder med smage, som om vi er kokke, der nu bare er blevet forelsket i den ret, der hedder pizza. Så det er simpelthen grundideen i det. Når du besøger Gorms, venter der en skøn oplevelse. Vi spurgte ind til, hvilke principper de arbejder ud fra. Jamen, jeg tror, hvis vi skal tage lidt op i to, så du får lov til at snakke noget om service, og så kan jeg snakke lidt om mad. Ja, altså, for at komme lidt tilbage til det, vi arbejder madmæssigt arbejder ud fra det princip, at vi er kokker, der laver pizza, som sagt. Og det er den seriøsitet, vi har omkring det. Det er ikke bare pizza, det er mad. Og det har jo været missionen og kampen at lære, altså alle vores gæster, at pizza er jo en hovedret. Så når folk synes, at, og jeg ved godt, at vi er dyrere end andre pizzerier, det er jo ikke, jeg er godt klar over det. Men vi bruger også et niveau af råvarer og håndværk, som gør, at omkostninger ved det er rigtig høj. Men hvis du sammenligner det med, når du skal ud og spise en hovedret på mange andre restauranter, så er det ikke en særlig dyrt måltid. Men det er, når folk ligesom sætter et bås som pizza, så bliver det, ja, så bliver det svært at, sådan at snakke prissætning et eller andet sted. Så princippet hos os er, at vi er kok, der laver pizza, og vi laver rigtig mad. Vi laver ikke bare pizza. Ja. Det tror jeg faktisk er de to sådan vigtigste ting, hvis man skal sige det. Det er de værdier, ja, vi arbejder ud fra. Ikke? Og så i forlængelse med den, så har vi jo så også værdierne på serviceområdet, som ligger i, at vi gerne vil give folk en god oplevelse. Selvfølgelig, vi vil gerne have, at det bliver uformelt at komme i vores restaurant. Og man skal ligesom have lyst til at sætte sig ned og lave det her dele, som går med at snakke om at tage lidt af din slice og lidt af din antipasti og sådan noget. Altså være sammen om tingene og sammen om måltidet. Det skal vi som tjenere også opfordre vores gæster til. Ja, man må godt være ego omkring sin mad. Altså man må godt være sådan Joey fra Venner, ikke? Men, men vi kan bedst lide, når der sidder sådan den italienske spil. Det der La Familia, hvor, ja, alle bestiller noget, og man smager jo sådan andet, og man får den der store oplevelse ved bordet af en masse forskellige mad, ikke? Det er jo de fede borde at kigge på, for de, ja, hygger sig bare på en anden måde, end ham, der sidder og beskytter sin pizza og sit rødvin, ikke? Og sidder selv. Så man skal komme ind og slappe af i vores restauranter. Ja, også selvom vi har lavet så mange pladser herinde, og sådan noget, så skal det stadig være tilbagelænet og have nogle tjenere, som er nede på jorden. Ja. Slutlig talte vi med restaurantchef Signe Christiansen om, hvordan det er at starte en restaurant op fra bunden. Det er ikke første gang. Det er noget af det fedeste. Som går og siger, at det er ikke første gang, jeg gør det, fordi jeg synes, det er vanvittigt sjovt. Det er en hammerende hård proces, hvor du lægger ekstremt mange timer i, men du kan se, at dit team det vokser. Du kan se, hvordan tingene bliver til, hvordan vi arbejder med en lokal pizza, hvordan de lokale kommer ind med tårnhøje forventninger, og langt de fleste får også heldigvis også indfriet de her forventninger, så man får vildt meget positivt tilbage i den her proces. Jeg læser mig jo altid med.
Altså, jeg er jo med i alle åbninger, de første sådan, dagene op til, og så de prøver med af, og den første åbningsdag, der står jeg her prompte, og det er jo bare for, fordi i bund og grund, så er jeg jo iværksætter. Altså, det er virkelig, jeg er en madør, og jeg er iværksætter. Det er de to store passioner, jeg har. Og det der iværksætteri, det bliver der jo mindre og mindre af, sådan, den lange bane, altså det Signe gør. Ja. Det får jeg jo lov til mindre og mindre, fordi jeg skal være 100 forskellige steder. Men jeg nasser mig altid med på den sidste uge op til åbning. Der kommer jeg snigende og drikker de første fyrhjemsfejre og sådan noget der. Ja. Fordi det er netop, som Signe siger, det der med at se et team blive bragt sammen, som måske ikke kender hinanden før og skal arbejde med noget helt nyt, som er mega motiveret. Det er de fandme altid. De er altid sindssygt motiveret og nervøse. Og, men hele den der stemning at åbne dørene for at servere det første mad. At man kan ikke beskrive, hvor fedt det er at have kørt de første servicer. Det er, at man er fuldstændig høj. Altså det er også derfor, at vi måske nogle gange rammer byen lidt voldsomt, fordi man kan slet ikke gå i seng. Altså man er fuldstændig fyldt op af glæde og adrenalin. Ja, altså det er virkelig det er fantastisk. Og jeg tror også, det er derfor, at den her branche fanger folk en gang imellem. Ja. Fordi når man først har oplevet det et par gange, så det man bliver helt afhængig. Altså det kan jeg også mærke, at jeg stadig er. Altså. Så jeg får ikke lov til... Det er svært at blive hverdag igen. Ja, altså jeg får ikke lov til nok af det, men jeg synes også, det er sjovt, at jeg kan smutte, når der kommer for mange tal og sådan noget der. Det gider jeg ikke. Nej.